træner for Exodus og præsident for Exodus. En af de ting, Exodus ligger rigtig højt, det er at komme ud og fortælle om troen på Gud. Og den tro, vi har, den ønsker vi at dele. Og i Exodus, der kører vi alle sammen Harley, og det er med til at bringe budskabet ud i Harley-miljøet. Men en af de ting, vi prioriterer rigtig højt i Exodus, det er også fællesskabet. Fællesskabet på klubmøderne og fællesskabet med de venner og de kontakter, vi har. Når vi for eksempel er sammen på et klubmøde, så vægter vi utrolig højt at være med til at velsigne hinanden og bede for hinanden. Og i det hele taget ønsker vi at være til opmuntring og til glæde, når vi kommer rundt omkring. Exodus startede i 98, i foråret 98, og siden 98 og så til i dag, der er Exodus vokset rimelig stille og roligt, og vi kan være glade for, at vi har 4 gode afdelinger i Danmark. Vi har i København, og i Roskilde, Viborg og Aalborg. Og det har hele tiden været meningen, at vi skal prøve at komme ud i hele Danmark og fortælle om troen på Gud, og få lov til at vise, at Exodus er en kristen bikerklub, der kører med det, som vi har, nemlig Jesus i hjertet. Jeg hedder Leif. Jeg er præsident for en motorklub, der hedder 666, og jeg følte virkelig, at når jeg gik med den vest der, så var jeg udødelig. Men det vi viste sig, det var jeg ikke. Jeg er leder af en afdeling i Roskilde, afdelingen af Exodus, og det tænder meget, meget stor af. Farfar synes, at det er sjovt at drikke, og det synes han, at jeg også skulle prøve. Så allerede som 12-årig, så skulle jeg sidde og drikke solbærom sammen med ham og så spille skak. Det tog overhånd. Jeg fatter ikke, hvorfor mine forældre ikke sagde noget, men det gjorde de ikke. Så gik det i alle mine teenageår. Allerede som 22-årig købte jeg mit første destillationsapparat. Og ja, jeg har altid drukket. Det desværre. Så gik mine 2 brødre og min far hen og døde af alkohol og deres følgesygdom. Konen, hun har 2 gange sagt, at hun ikke gider så fortsætte ægteskabet. Så kunne jeg næsten godt se skriften på døren. Så i 4 år, der har jeg været tørlagt alkoholiker. Det har givet mig en hel masse overskud og fred og glæde. Jeg er endda begyndt at så huske bedre. Før gik jeg rundt og skrev en masse sedler om, hvad jeg skulle huske. Det gør jeg ikke nu. Nu husker jeg det til dagen efter. Det er meget lækkert. Så kom der en kristen Harley-klub. Og det at køre Harley, det er rigtig fedt. Man skal næsten prøve det. Fællesskabet i en kristen Harley-klub, hvor man bakker hinanden op i beslutninger som 0 alkohol, og man skal ikke ryge. Det spekter, det passede mig ganske udmærket. Så i og med, at jeg havde kæmpet med alkohol, så havde jeg nogle brødre, som bakkede mig op i et og alt. Og det fællesskab, det fik mig simpelthen ud af alkoholen. Så jeg synes, det var kanon. I dag, der er jeg leder af et chapter i Viborg. Et rigtig fedt fællesskab, hvor vi sætter ære og respekt utrolig højt. Og så hinandens værdier. Jeg kører i en kristen motorcykelklub, der hedder Exodus, og vi kører rundt til biker og træffer sådan noget rundt omkring for at dele det glade budskab ud omkring Jesus. Jeg blev selv kristen her for 8 år siden. Vi er lige startet en afdeling op i Aalborg, hvor jeg er blevet leder for. Så er vi på landspladsen 4 klubber der.
Arne, og jeg kommer fra Exodus MC. Jeg er vicepræsident. Jeg vil gerne have lov til at fortælle om Bikerbiblen. Jeg vil gerne fortælle om, at det er et redskab for os til at nå ud til mennesker i det miljø, vi går i. Og det er sådan, at vi har fået den her Bikerbibel lavet med historier for bikere, hvordan de kom til tro på Jesus Kristus. Og så inde i midten, der har vi så også det nye testamente på hverdagsdansk. Og til sidst, der har vi så klubprofiler, der fortæller om, hvad for en klub vi er og hvad vi står for. Kenneth fra Exodus og præsidenten for Exodus. En af de ting, Exodus ligger rigtig højt, det er at komme ud og fortælle om troen på Gud. Og den tro, vi har, den ønsker vi at dele. Og i Exodus, der kører vi alle sammen Harley, og det er med til at bringe budskabet ud i Harley-miljøet. Men en af de ting, vi prioriterer rigtig højt i Exodus, det er også fællesskabet. Fællesskabet på klubmøderne og fællesskabet med de venner og de kontakter, vi har. Når vi for eksempel er sammen på et klubmøde, så vægter vi utrolig højt at være med til at velsigne hinanden og bede for hinanden. Og i det hele taget ønsker vi at være til opmuntring og til glæde, når vi kommer rundt omkring. Exodus startede i 98, i foråret 98, og siden 98 og så til i dag, der er Exodus vokset rimelig stille og roligt, og vi kan være glade for, at vi har 4 gode afdelinger i Danmark. Vi har i København, og i Roskilde, Viborg og Aalborg. Og det har hele tiden været meningen, at vi skal prøve at komme ud i hele Danmark og fortælle om troen på Gud og få lov til at vise, at Exodus er en kristen bikerklub, der kører med det, som vi har, nemlig Jesus i hjertet. Jeg hedder Leif. Jeg er præsident for en motorklub, der hedder 666, og jeg følte virkelig, at når jeg gik med den vest der, så var jeg udødelig. Men det vil vise sig, det var jeg ikke. Jeg er leder af en afdeling i Roskilde, afdelingen af Exodus, og det tænder meget, meget stor af. Farfar synes, at det er sjovt at drikke, og det synes han, at jeg også skulle prøve. Så allerede som 12-årig, så skulle jeg sidde og drikke solbærom sammen med ham og så spille skak. Det tog overhånd. Jeg fatter ikke, hvorfor mine forældre ikke sagde noget, men det gjorde de ikke. Så gik det i alle mine teenageår. Allerede som 22-årig købte jeg mit første destillationsapparat. Og ja, jeg har altid drukket. Det desværre. Så gik mine 2 brødre og min far hen og døde af alkohol og deres følgesygdom. Konen, hun har 2 gange sagt, at hun ikke gider så
fortsætte ægteskabet, så kunne jeg næsten godt se skriften på døren. Så i 4 år der har jeg været tørlagt alkoholiker. Det har givet mig en hel masse overskud og fred og glæde. Jeg er endda begyndt at så huske bedre. Før gik jeg rundt og skrev en masse sedler om, hvad jeg skulle huske. Det gør jeg ikke nu. Nu husker jeg det til dagen efter. Det er meget lækkert. Så kom der en kristen Harley-klub. Og det at køre Harley, det er rigtig fedt. Man skal næsten prøve det. Fællesskabet i en kristen Harley-klub, hvor man bakker hinanden op i beslutninger som 0 alkohol, og man skal ikke ryge. Det spekter, det passede mig ganske udmærket. Så i og med, at jeg havde kæmpet med alkohol, så havde jeg nogle brødre, som bakkede mig op i et og alt. Og det fællesskab, det fik mig simpelthen ud af alkoholen. Så jeg synes, det var kanon. I dag der er jeg leder af et chapter i Viborg. Et rigtig fedt fællesskab, hvor vi sætter ære og respekt utrolig højt, og så hinandens værdier. Jeg kører i en kristen motorcykelklub, der hedder Exodus, og vi kører rundt til biker og træffer sådan noget rundt omkring og dele det glade budskab ud omkring Jesus. Jeg blev selv kristen her for 8 år siden. Vi er lige startet en afdeling op i Aalborg, hvor jeg er blevet leder for. Så er vi på landspladsen 4 klubber der. Jeg hedder Arne, og jeg kommer fra Exodus MC. Jeg er vicepræsident. Jeg vil gerne have lov til at fortælle om Bikerbiblen. Jeg vil gerne fortælle om, at det er et redskab for os til at nå ud til mennesker i det miljø, vi går i. Og det er sådan, at vi har fået den her Bikerbibel lavet med historier for bikere, hvordan de kom til tro på Jesus Kristus. Og så inde i midten, der har vi så også det nye testamente på hverdagsdansk. Og til sidst, der har vi så klubprofiler, der fortæller om, hvad for en klub vi er og hvad vi står for. The choice is yours to make.